Så velkommen til. Mig og min søn André, vi er lige ved at lave en Bean Bustle Channels. Og nu kan vi lige prøve at starte med at filme hen. Vi har sådan en lille spil her. Og så er vores Bean Bustles, det er lagt op i ens rækkefølge her. Ja. Er vi klar? Ja. Så hvem starter med at dreje på hjulet? Skal jeg gøre det? Ja. Hov. Jeg gør lige sådan noget. Hov. Okay, og vi... Sådan der. Hvilken var det? Var det Det er den den brune? der. Den brune, ja. Ja, okay, men så skal vi starte med den. Hvad er det og for det en? er enten hundemad eller chokoladepudding. Det lyder allerede pisse lækkert, ikke? 3. Okay. Det er virkelig hundemad, det her. Men skal vi ikke lave sådan noget, så taberen den skal et eller andet? Ej, det smager virkelig klamt. Hvad? Så. Drejer du. Det blev Trutti Frutti eller stinkende sokker. Er det den? Ja. Det er den pinke her. Jeg ved ikke, hvad det her det er, for jeg kan ikke lide nogen af delene. Min det er i hvert fald stinkende sokker. Jeg tror, at det her det var Trutti Frutti. Øv. Jeg havde ikke en så stærk smag af det. Øv. Den der gule. Den der. Den mælk. Er det den der? Ja, okay, det er rådne æg eller smørpopcorn. Nej. Den hader jeg. Og det er den, som du godt kan lide. Ja, smørpopcorn kan jeg godt lide. Der fik vi begge to ved rådne æg. Ej, hvor er den klam. Ej, fy for helvede. Ej, hvor er den klam. Det er sådan en, man kan kaste op over. Nå, træder du på juleskat? Ups. Ja, det blev den lysegrønne. Eller hvad? Nej, den Nej. mørkegrønne. Det er enten bussemand eller saftig pæretræ. 2 endnu. Jeg fik pære. Og jeg tror godt, at du ved, hvad jeg fik. Du fik busmand. Ej, ej, det går jeg over. Ej, det er godt nok noget klamt slik, det her skal. Nå, så har vi 4 tilbage. Au. Det er lysegrøn. Lysegrøn. Ja, den er god. Det er enten nyslået græs eller lime. Min er lime. Det er min også. Nyslået græs, den smager bare af marcipan. Drejer du? Fail. Nej, det var jo blå. Det er den hvide. Ja. Og den der baby wipes, er det ikke? Jo, baby wipes eller kokos. Baby wipes. Baby wipes. Den har vi haft. Ja. Sådan der. Det blev den orange. Hvad er det? Det er enten bræk eller fersken. Ej. Bræk eller fersken. Ej, ketchup. Hej! Ej. Jeg mente noget fersken. Det er mine. Men har jeg ikke... Ja, så kan vi jo lige så godt bare tage den blå. Ja.
Ja, så bliver den blå. Hvad er det? Enten tandpasta eller blåbær. Tandpasta. Tandpasta, ja. Det var en dejlig en at slutte af på. Mm. Bortset fra det, nu vi har jer. De der klamme flyvebiller. I ved, hvad jeg taler om. Det er jeg næsten sikker på. Er de ikke klamme og belastende? Jo. De skulle dø. Så er der sikkert en af dem, der er sammen med. Men hvad skal taberen? Ja, men hvem? Taberen skal Men hænge vasketøjet op. nej, Jo. noget som de kan se. Jo. Okay. Hvad kan man vælge? Hvad kan man sige? For eksempel sådan noget med, at vi skal blande en klam drink, eller en, der skal spise 2 klamme på en gang, eller sådan noget. Det er din gamle mor, du har med i dag, skal du huske på. Jeg har i hvert fald 4 i. Hvor mange har du? Nej, så kunne det godt være, at du skulle spise 2 klamme. Hvor mange har du i? 3. Du blev Det taberen. må jeg gerne lige se. Du tabte til din mor. Den gamle kasse Bifald til mig. Tak for i dag. Men nej, de skal jo se det. Hvad skal de se? At At du tager 2 klamme, Ja. og det er mig, der vælger. Så siger jeg den og den. Okay. Okay, det er enten smørpopcorn, eller rådne æg, eller hundemad, eller chokoladebudding. Fik du rådden æg? Nej. Nå, smørpopcorn. Nå. Var det rådden æg? Nej, hvad hedder det? Hundelort. Nej, hundemad. Ja, okay, og nu må jeg vælge en god til dig. Nej. Jo. Nej. Jo, du er jo vinder. Nej. Ja, jeg er vinderen, så skal jeg ikke have noget andet end et bifald. Så jeg synes, vi skal give mig et bifald. Men du skal have en af de blå, det var den der blåbær, eller tandpasta. Og tandpasta, det var jo den værre af dem. Så er det også slut. Det er tandpasta. Okay. Tak for i dag. Hej hej. Hej hej.